Velkommen til Studievejledningens videoguide. I denne video vil vi gennemgå de vigtigste funktioner på KU-Net, således at det for dig som ny studerende bliver nemmere at navigere rundt. Vi vil blandt andet gennemgå Absalon, hvor de forskellige kursusgrupperum kan findes. Vi vil gennemgå Alumni-mail og hvorfor det er så vigtigt at tjekke denne. Vi vil gennemgå selvbetjeningen og hvilke funktioner man kan finde her. Og sidst men ikke mindst vil vi gennemgå de fagspecifikke hjemmesider. For at komme på KU-Net kan man klikke på KU-Net inde på instituttets hjemmeside, eller man kan taste www.kunet.dk i adressefeltet. Hvis det er første gang man logger på, kan man gå ned under hjælp og klikke første gang man logger på. Her bliver man bedt om at indtaste sit CPR-nummer og en PIN-kode. PIN-koden modtager man op til en uge efter at man har modtaget sit optagelsesbrev. Når man logger ind på denne måde, får man udleveret sit KU-brugernavn, og man bliver bedt om at indtaste et password. Så næste gang man logger på KU-Net, indtaster man blot sit KU-brugernavn. Det består af 3 bogstaver og 3 tal, og man indtaster det password, som man valgte, da man loggede på allerførste gang. Når man har indtastet sit KU-brugernavn og sit password og trykker log på, kommer man ind på denne side. Den her side er forsiden til KU-Net, og som vi kan se er der en masse forskellige faner og en masse forskellige inddelinger af enheder. Vi vil nu gennemgå de vigtigste. Lad os starte med forsideknappen. Når man trykker på forsideknappen, kommer man frem til KU-Nets forside. Det er ligesom forsiden, som er ens udgangspunkt, og det er også den, man bliver mødt af, når man logger på KU-Net. Herfra har man adgang til en masse forskellige funktioner. En af de vigtigste funktioner er selvbetjeningsknappen. Når man trykker på selvbetjeningen, bliver man ført videre til denne side. På denne side har man mulighed for at ændre i sine data, henholdsvis adresse, telefonnummer, og man har også mulighed for at skifte PIN-kode. Hvis man skulle miste sit studiekort, kan man gå ned i ID-kort og spærre sit studiekort. Dermed får man tilsendt et nyt. Man har også mulighed for at kigge på, hvilke adgangsrettigheder man har via sit studiekort, og hvilken korthistorik der er tilknyttet. Man har samtidig mulighed for at gå ind og stemme ved forskellige valg tilknyttet Københavns Universitet. Dette gøres inde under valgmenuen, hvor man både kan se valglister, man kan se ens valgret, og man kan gå til afstemning. De sidste 2 funktioner, der er inden for selvbetjeningen, som er vigtige, er eksamensplan. Herinde har man mulighed for at finde eksamensplanen for, hvornår og hvor det er, man skal til eksamen. Måske en af de vigtigste funktioner inden under selvbetjeningen er indskrivning, undervisning og eksamen. Når man klikker på denne, bliver man bedt om at logge på med sit KU-brugernavn og sit password. Når man har indtastet sit KU-brugernavn og sit password igen og trykket log på, kommer man ind inderst inde i selvbetjeningen. Her har man mulighed for at tjekke sin indskrivning og melde sig ud. Man har mulighed for at tilmelde sig og afmelde sig undervisning. Og man har mulighed for at til- og afmelde sig eksamen. Det er også under disse 2 faner, at man tjekker om ens henholdsvis eksamenstilmelding og undervisningstilmelding er registreret korrekt. Endelig har man resultater, hvor man kan gå ind og se, hvad man har fået af karakterer. Og hvis man så gerne vil have udskrifter på det, kan man gå ind under udskrifter. Her kan man vælge fra en liste og for eksempel bede om alle resultaterne, som er bestået på alle uddannelser, at få dem på henholdsvis dansk og engelsk. Når man har trykket log ud, kan man så gå tilbage til KU-Nets forside. Nu vil vi kigge lidt på ens Alumni-mail eller KU-mail. Den findes her i højre hjørne. Når man klikker på den, kommer man ind til ens indbakke. Ens Alumni-mail er den mail, som fakultet og institut kan skrive til, så frem de gerne vil videreformidle noget til dig som studerende. Det er derfor vigtigt, at man tjekker sin Alumni-mail ofte.
Man kan også vælge at få videresendt sin alumne-mail til ens private mailkonto. Hvis vi nu går tilbage til KU-Nets forside, kan vi gå videre til Absalon-kurser. Absalon er en del af KU-Net, hvor indenunder der ligger de forskellige grupperum til de forskellige kurser. Det er herinde, at underviser har mulighed for at kommunikere undervisningsmateriale ud til sine studerende. Underviser har også mulighed for at uploade PowerPoints til de studerende og uploade læseplaner for semesteret. Når man er logget på KU-Net og kigger på ens forside, vil der komme et udsnit af de kurser, man følger på Absalon. Skulle der være sket ændringer i et grupperum siden sidst man var på KU-Net, vil der være markeret med rødt, at der er sket en ændring. Man kan således klikke på det kursus, hvor i der er sket en ændring, og gå ind og se, hvilken slags ændring det er, der er sket. I dette tilfælde er det en besked fra underviser om, at der er en eller anden form for lecture, som man gerne vil have, at man følger. Således ser Absalon ud. Her har man mulighed for blandt andet at klikke på status og opfølgning, og man har også mulighed for at få vist en deltagerliste. Her kan man blandt andet se, hvem der underviser for ens fag, og finde kontaktoplysningerne på denne. Her kan man få oplyst mailadressen og hvilket sted på campus, at vedkommende har kontor. En anden måde at få sådan noget at vide på, er at gå ind i KU's telefonbog. Her kan man søge på et navn eller et lokale, og på den måde finde frem til vedkommendes kontaktoplysninger. Som det fremgår af denne side, er der inde på KU-Net også oprettet af enten underviser eller administrator en masse underdelte mapper for kurset. Her kan man for eksempel finde sin kursusplan, og nogle gange er det opdelt så pædagogisk, at der også ligger mapper for hver enkelt kursusdag. Hvis vi så bevæger os op øverst til KU-Nets forside, vil vi kunne se, at der er noget, der hedder mine enheder. Her har man direkte adgang til sit fags hjemmeside inde på KU-Net. Man har også mulighed for at klikke på det humanistiske fakultet for studerende, så vil man blive sendt videre til en oversigt over samtlige uddannelser på det humanistiske fakultet. Skulle man få lyst til at vide noget om for eksempel bachelor i engelsk, kan man klikke sig ind her. Nu bliver man så dirigeret videre til hjemmesiden for bachelor i engelsk. Denne side indeholder en masse information om det at være studerende i bachelor i engelsk. Man kan for eksempel finde en masse genveje. En af de vigtigste er til studieordningerne for bachelor i engelsk. Man kan også gå ind under uddannelsens forløb. Her vil man kunne læse frem til, hvordan opbygningen af uddannelsen er, hvilken studieordning man er indskrevet under, hvordan er præcedens for bachelorprojekt, hvilke slags aktivitetskrav skal man være opmærksom på, om man skal overholde, hvorledes står det til, hvis man skal på overlov eller skal holde barsel. Endelig så står der også en masse ting om udmeldelse og genindskrivning, og hvordan man kommer videre på kandidaten. Hvis man klikker ind under undervisning, kan man læse en masse om, hvordan man tilmelder sig undervisning, hvornår der er frister for undervisningstilmelding, hvordan man tilmelder sig, hvordan man vælger hold, hvordan man melder sig fra igen, og hvordan man kan klage over undervisningen. Når man skal tilmelde sig undervisning, kan man gå ind her. Der står godt nok SIS, men når kurser bliver udbudt, er de at finde inde på kurser.ku.dk. Hvis vi lige engang prøver at hoppe tilbage, således, så kan vi se, at der også er mulighed for at læse om eksamen, udenlandsophold, tilvalg, studieliv og job og karriere, faciliteter og kontakt. Det er blandt andet inde under eksamen, at man kan finde ud af, hvordan man eksamenstilmelder sig, hvilke frister der er for eksamenstilmelding, hvad man skal være opmærksom på før eksamen, hvilke eksamensformer, forsider man skal bruge og efter eksamen.
Man har også mulighed for her inde under eksamen at finde eksamensfolderen, i dette tilfælde for sommereksamen 2013. Her kan vi se, at der også er kommet en mundtlig eksamensplan op for eksempel bachelor i engelsk og bachelortilvalg og kandidat i engelsk og kandidattilvalg. Vi kan også se oppe i højre hjørne, hvem der er studiesekretær for engelsk og hvad kontaktoplysningerne er. Hvis vi går ned under kontakt, så kan vi se, at man har mulighed for at tage kontakt til forskellige enheder inde under instituttet. Skulle man finde på at tage kontakt til studievejledning, kan man klikke her. Så kommer vi frem til studievejledningens side. Her kan vi se, hvilke kontaktoplysninger vi har, både telefonnummer, e-mailadresse og hvornår det er, vi holder åbent. Dags dato har vi telefontid fra 10 til 11 og åbent for personlig henvendelse fra 11 til 13. Alle dage mandag til torsdag. Vi kan se, at vejledningen videre er inddelt i en international vejledning, som dags dato har åbent fredage fra 11 til 13. Endeligt kan man se, at der også er en praktikvejledning og en karrierevejledning, og der er kontaktoplysninger på disse. Når man har indtastet sin KU-mail eller sin alumni-mail og trykker videre, kommer man herind. Hvis det er første gang man booker samtale, er det vigtigt at skrive sit navn og sit telefonnummer. Dernæst er det vigtigt at vælge den rigtige type samtale. Så skal man for eksempel snakke meget om fremtidig karriere, så vælger man en karrieresamtale. Hvis man ved, at man skal planlægge sit studie fremover, kan man vælge en studieplanlægningssamtale. Øvrige samtaler kan bookes som studieprocessamtaler. Dette gør man, så vi i studievejledningen kan sætte de rigtige folk af til de rigtige samtaler. Når man klikker videre, kommer man frem til en kalender. Her kan man frit vælge imellem de ledige datoer og booke sin samtale. Man har også mulighed for at skrive lidt dybdegående om, hvad man præcis gerne vil snakke om, så man som studievejleder i vejledning har mulighed for at forberede sig en lille smule inden vejledningssamtalen. Skulle man af forskellige årsager ikke længere have brug for den vejledningstime, man har booket, sætter vi meget pris på i vejledningen, at man husker at afmelde eller aflyse samtalen. Således at samtalen igen kan blive ledig, eller bookningstidspunktet igen kan blive ledig for ens medstuderende. Endeligt er man altid velkommen til at kontakte os i studievejledningen, både i vores telefontid og i vores personlige henvendelsestid. Vores oplysninger kan findes ind under kontakt og studievejledning. En sidste ting vi gerne vil vise jer er en ret brugbar side, som hedder humk.dk/uddannelser/studiestart/A-Z. Herinde har man mulighed for at læse om en masse forskellige ting, som man får brug for at vide som ny studerende i dagligdagen, men som man efterhånden, når man har gået på studiet et stykke tid, kommer til at have inde under huden. Vi anbefaler, at folk går ind og læser både på denne hjemmeside og går lidt på opdagelse på KU-net. Slutteligt i denne video vil jeg følge en let video af, hvordan man finder op til henholdsvis vejledningslokalet og administrationen.